Mit navn det er Hassan, og jeg er 22 år gammel. Mit navn er Kasim, og jeg er 28 år gammel. Det hele startede i en lille frisørsalon i Nordjylland. Vi havde brug for at udvikle os. For at udvikle sig skal man også udfordres. Og derfor valgte vi at flytte til storbyen København og starte den her barbershop, som hedder Fredersim Barbershop, hvilket betyder brødrene M på latin. Og M'et står for vores forbogstav og efternavnet. Fredersim Barbershop. Vi er for din skønhed.